Jamen, velkommen tilbage til endnu en fed video på Funder-kanalen. Mit navn er Andreas, og i dag der skal vi simpelthen spille endnu et virkelig fedt spil, som jeg har fundet på Y8. Vi har faktisk spillet etteren af det her spil. Dog, så er der ikke så mange, som kan se den længere, fordi at den simpelthen er blevet aldersbegrænset. Og det er simpelthen, fordi spillet er blodigt. Så hvis man ikke er til den slags, jamen så er den her video ikke noget for dig. Fordi der kan... Der med 100% sikkerhed, så forekommer der blod. Det er dog tegneserie, det er ikke noget, som er virkelig, men det er sjovt, og det er simpelthen det, som vi skal ind og se på i dag. Så den her video opfordrer ikke til vold, eller at man skal parkure sig ind i en stor sav og få skåret arm og ben af. Det er slet ikke det, som den her video den prøver på. Jeg vil bare gerne spille et fedt spil, okay? Og lige præcis... Det skal vi simpelthen, så vi har simpelthen Short Life nummer 2. Det er simpelthen et meget kort liv, som ham her, vores dude, han simpelthen har. Så lad os klikke play. Der er simpelthen 20 levels i det her spil. Jeg ved ikke, om vi kommer igennem alle levels i den her video. Men i hvert fald, så kan vi starte fra level 1 af. Og så skal vi se, hvor svært det er selvfølgelig. Så det gælder simpelthen om at komme hele skinnet igennem. Og jeg håber lidt, at vi kan komme igennem her. Så vi prøver at løbe. Vi har stadigvæk ikke været død en eneste gang. Jeg tror simpelthen, at vi bare skal løbe, vi skal hoppe, og... Er du okay? Hvorfor er der en kæmpe hånd, som bliver ved med at slå ned her? Det forstår jeg ikke. Okay, vi skal bare løbe. Nu, løb! Hov, du er tæt på, du er rigtig tæt på. Hvordan gør jeg det her? Åh, der er en flaske, vi kan vælte. Nice. Jeg tænker bare, at vi hopper op i den der. Og så hiver han selv i den. Nice. Okay, lad os få alle stjernerne. Let's go. Ej! Nej! Nej, jeg blød ud af numsen. Jeg bløder! Hvordan er det? Kom op med dig, min ven. Du er ikke død endnu. Du er ikke død endnu. Det er det, jeg siger. Det er blodigt. Det er blodigt. Så hvis du ikke kan lide blod, jamen så skal du... Jeg mistede mit ben! Men vi klarede det. Awesome! Very nice. Sådan skal det gøres. Let's go. Continue. Okay, så det var simpelthen level 1. Vi klarede det næsten hele skinnet igennem. Lad os tage level number dos. Jeg tænker, at vi skal bukke os. Bare kravl, min ven. Bare kravl. Det gør ikke noget, du kravler. Bare kravl. Okay, så har vi simpelthen en kæmpe sten, som bliver ved med at slå ned. Løb! Åh, puha, det var tæt på. Godt. Hvad skal vi her? Det er en kæmpe tandbørst. Prøv lige at tænke på, hvis man børstede tænder med den der. Det gør nok lidt ondt. Vi skal selvfølgelig også passe på, at vi ikke bliver mast på den anden side. Okay, det er det minder mig om Mario. Det er bare lige at hoppe over her. Det klarer vi rigtig godt. Det andet der... Ja. Hvad skal I der? Okay, I går simpelthen bare ned. Det gør I ikke noget. Ej! Nej! What? Det er jo sindssygt. Det er jo simpelthen sindssygt. I ægget, i fjæset. Vi prøver igen. Nej, ikke igen i fjæset, mand! Jeg skal altså passe bedre på mit fjæs. Okay, det går nok. Vi kører videre. Så var det simpelthen nu, vi skulle op og stå, og så skal vi passe meget på, at vi ikke... Løb! Sådan der. Nice. Godt gået. Der er nogle flasker, vi sparker til. Og så er vi faktisk ved målstregen. Jeg kan ikke komme op ad trapper. Jeg brækker mit ben på en trappe! Hvordan er det muligt? Hvad er du lavet af? Gummi eller hvad? Awesome! Vi kom simpelthen videre. Nej, hvis det var gummi, så ville han da ikke dø hele tiden egentlig. Men vi kommer simpelthen videre til næste level. Prøv at høre, vi har fuld score indtil videre. Lad os bare tage den til level number 1, 2, 3. Numero 3, yes. Jeg tænker bare, at vi taler dansk fra nu af. Men i hvert fald, level 3 ser rimelig nem ud indtil videre. Selvom der kører en eller anden sav i gulvet. Nej! Jeg blev simpelthen blendet til en dejlig mos af rødbedesaft. Lad os bare trykke restartowitch, og så prøver vi bare igen. Okay, sådan der. Nu hopper vi på det rigtige tidspunkt, og så lader vi være med at brække benene på trappen. Vi lader være med at brække... Det er et godt tip til alle jer derude også. Lad være med at brække benene på trappen. Det er dumt. Lad være at gøre det. En fane. Det er min største fane. Lad os prøve at se, om vi ikke kan svæve op her. Jeg flyver! Eller han flyver i hvert fald. Okay, vi har fået alle stjernerne, og han lægger sig fladt ned. Okay, men han er ikke død. Det er en overraskelse. Nej! Lige fuseladen, du. Hvordan skal jeg så klare den, hvis jeg ikke bare skal tage tilløb og så hop? Amen. Der var ikke så meget tilløb. Der var ikke så meget hop. Nå, vent, vi skal den her vej. Nej, nu siger han go back. Okay, jeg skulle bare gå tilbage. Hvordan vil du have, jeg skal klare det her?
når bare sådan. Man skal bare råbe af den. Nej. Hvad har vi? Jeg tænker, vi gør sådan her. Ja, vi gør sådan her. Please ikke skyd. Yes! Vi kravler bare i mål. Nice. 3 stjerner, det var awesome. Let's go. Lad os bare køre videre til det næste level. Vi suser igennem de her levels, fordi det simpelthen er barnemad. Prøv at høre. Jeg er ikke død en eneste gang. Vi har simpelthen fået 0 døde indtil videre. Du kan tro på mig, eller du kan lade være. Jeg tror på mig. Sådan bare lige for at se på det. Det var tæt på, men vi er stadigvæk ikke døde. Nu, der skal vi hoppe herop, og så skal vi simpelthen bruge alle vores muskler til at lave en muscle up, og så kommer vi simpelthen op på de her containere. Hvorefter vi simpelthen løber, hopper fra den ene container til den anden og bliver sprunget i luften. Nej, hvad er det for noget, mand? Det er simpelthen lige meget, fordi vi får bare en anden chance. Og der klarer vi den selvfølgelig, så nu kommer det svære. Jeg tror, han brækker benene, men jeg tænker, at vi ikke må røre de her tønder. Vi brækkede ikke benene, og vi øler ikke noget som helst i hele vores krop overhovedet. Det lyder slet ikke som om, at der var 53 knogler, som lige knækkede eller brækkede. Men det siger vi ikke til nogen. Hvad sker der for den der? Hvorfor kan den køre? Might be useful. Okay, så den er måske brugbar. Ned! Nej, jeg blev skudt direkte i halsen, men det er lige meget. Det er totalt ligegyldigt. Det er ligegyldigt. Ja, bare prøv at høre en kuffert, ikke også? Hvis du skal i krig nogensinde, lad være at bruge et skjold. Brug en kuffert. Det er meget bedre. Okay, hvordan får vi den der? Sådan, let's go. Kun lidt ondt i halsen. Men det har alle nu til dags, ikke? 3 stjerner, fordi det er nemlig awesome. Let's go. Vi fortsætter direkte til level number 5. Det er simpelthen 5 på spansk. Uno, dos, tres, cuatro, cinco. Let's go. Så har du også lært spansk i dag. Der er ikke nogen, der... Altså, prøv at høre. Du kommer fra... Når du har været her i Funduk-kanalen, på Funduk-kanalen, så har du bestemt lært et eller andet. Om det er nyttigt, det gider jeg ikke at tage stilling til. Det er det højst sandsynligt ikke. Men lad os bare komme direkte ind i det her level, hvor at det faktisk er meget nemt ind til videre, egentlig. Okay, jump off. Jamen, hvordan gør jeg det? Nå, sådan der. Okay, vi er nede på alle 4. Det er fint. Det lader os ikke slå ud. Selvom der er en flyvende barberblad. Okay, og en raket. Som var varmesøgende eller et eller andet. Det var ret vildt. Okay, hvad har vi her? Vi har en balancepind eller et eller andet. Den virker ikke til at være så svær. Vi har allerede 2. Hvorfor er der en granat? Hvad er det her for et sted? Jeg kan meget godt forstå, hvorfor han har et kort liv egentlig. Stop. Hvem ejer de her, både den her fod og den hånd, vi så før. Løb, jeg vil ikke blive trampet ihjel. Okay, nice. Vi døde ikke engang den eneste gang i det her level. Det var faktisk awesome, som der faktisk står på skærmen. Let's go. Det var simpelthen level 5. Nemt, siger jeg bare. Vi går videre, direkte videre til level 6, fordi det kommer efter level 5. Godt. Så har vi også lært at tælle i dag. Nej! Så prøv at sige, det var ikke med vilje. Jeg har fået en pil i foden, men stopper det mig? Ja, stopper det mig? Nej. Stopper det dig? Ja, det tror jeg vist nok. Fordi det gør da rimelig ondt at have en pil i foden. Jeg tror ikke, at det var sådan der. Jo, det var sådan, man skulle gøre. Okay, vi er ikke kommet til skade endnu. Kun en lille bitte smule. En meget lille bitte smule. Hvad er det, vi skal her? Det var godt, du faldt, min ven. Det var rigtig godt, du faldt, for jeg var lige ved at få en kniv i struben. Men det gjorde jeg så ikke alligevel. Hvordan får vi den der stjerne der? Okay, det er bare at løbe igennem, tænker jeg. Okay, cool. Hvad er det her for noget? Det er en kæmpe gummibold. Kan man bounce på den? Hvad? Springer den i luften, fordi jeg har en pil i... Nej. Hvordan gør det? Jeg kan ikke komme... Ej! Mit ben! Ej! Ej, kom on, så kan jeg engang få 3 stjerner. Nej, fordi hvem hopper, og så falder benet af? Det er simpelthen... Ej! Nu har man aldrig. Hvad er det for noget? Ved du hvad? Jeg gider ikke at have en awesome på den. Jeg synes, det der level, det var skrald. Det var simpelthen skrald. Vi tager en level number 7. Nej, det er tysk. Det er også lige meget. Vi kører direkte videre. Level 7. Vi skal simpelthen op i den her. Og så sætter vi os ned. Vi venter. Og vi flyver. Hvordan? Okay, det der fald, det kan du sagtens klare. Men at hoppe, det kan du ikke. Au! Wee!
Nice. Okay, nu ved vi, at vi lige skal bait den der. Bait, bait. Eller så skal vi måske bare kravle. Jeg tror bare, vi skal kravle. Let's go. Okay, så skal vi simpelthen hoppe over her på tårnet. Hop. Nice. Okay, så skal vi ned her for at få den her stjerne. Og så er min næststørste fan her. Det er også fint. Og så skal vi... Come on! Hvorfor de der pigge der, de bliver større, når man kommer tættere på? Det er der ikke nogen, der har sagt til mig, selvom der var en i sidste level. Du er min ærkefjende, din bold med pigge på. Nu kommer jeg. Yes, ja, sådan der. Det var simpelthen det nemmeste, jeg nogensinde har prøvet. Hvad har vi her? Et træ, som er væltet. Og så, som hjælper os direkte over i mål. Hvor er det awesome. Vi kom simpelthen hele skinnet igennem det her level, kun døde få gange. Det mener jeg selvfølgelig ikke. Vi har ikke været død en eneste gang. Og hvis du siger, at vi har, ikke også, så er jeg helt sikker på, at du har ret. Hvad har vi nu? Vi kan få en ny hero. Very nice. Vi kan være ham der, vi kan være ham der. Okay. Vi kan godt være ham med tattoosene. Skal vi være ham her? Det kan vi godt. Vi har nogle forskellige tatoveringer på over hele kroppen. Og en bandana-lignende. Eller i hvert fald et eller andet tørklæde rundt om hans hoved. Det kan være, han har slået hovedet. Han ligner måske også en, som godt kunne finde på at slå hovedet. Hvordan i alverden kommer vi forbi det her overhovedet? Dum idé. Okay, vi har en meget lille... Jeg tror bare vi... Nej, jeg blev flænset, mand. Hvad nu, hvis vi laver driks? Ja. Driks er godt. Driks er rigtig godt. En stor gaffel. Wow. Der kan man nok få en... Ja, en stor bid med. Men hvad? Kan vi lige komme forbi den her, tak? Og hop. Ja. Nice. Go. Okay, vi skal sikkert bare skynde os her. Vi skynder os. Stjerne. Okay, så tænker jeg, at... hvorfor stikker de der pigge ud hele tiden, hver gang, at man kommer tæt på dem? Jeg forstår det ikke rigtigt. Okay, hvad har vi her? Der er trapper ned, og så skal vi have fat i det håndtag. Okay, vi kommer op. Vi kravler. No, hide. Okay, vi skal nok lige aktivere den, og så skal vi simpelthen bare herned. Ah, det er derfor, det er her. Hey! Det var da fedt! Kommer vi helskinnet igennem det her level? Jeg tror bare, vi kravler i mål. Nej, min største fan er også i det her level. Nej! Okay, det er fint. Vi suser op til skyerne. Ja, og der er målet! Hvor er det fantastisk. Det er simpelthen awesome. Let's go, man! Time bonus fik vi også, og hele muligheden, fordi vi var så sindssygt hurtige. Sådan skal det gøres. Level 9 er vi kommet til nu. Godt. Hvad sker der her? Hvad er det her? Skal vi det er en elevator. Er det en elevator? Det er en elevator. Nice. Okay. Hvad? Nå. Hvad vil du gøre med den, hva? Om jeg må spørge. Måske vi kan... Sådan lige NEJ! Herre, jeg tror jeg er død. Ikke helt, men jo, så alligevel. Så jeg er nok rimelig død. Noget siger mig, at vi bare skal være ekstremt hurtige her. Og tag den nu! Løb! Nice. Okay, hvad så? Nå, så skal vi herop. Okay, hvor der simpelthen... Au! Okay. Der er en motorsav i gulvet. Jamen, det giver mening. Nej, det giver ikke mening faktisk overhovedet. På... Ingen ålige måde. Det her sted giver ikke mening. Hov. Det så jeg godt. Jeg vil gerne det op. Give it. Ja, tak. Lækkert. Den vil vi gerne lige have. Hvad nu? Nej, der er et udopstegn. Hvad nu det? Jeg ved ikke, hvad det er. Ja, hvorfor er der en bombe? Hvorfor er der to bomber? Hvorfor er der tre bomber? Hvorfor er der så mange bomber? Okay, nu kommer bomberne en efter en. Og så skal vi bare skynde os. Ja, tak. En dør. Kan vi komme ind ad den her dør? Nej, selvfølgelig kan vi ikke det. Vi skal selvfølgelig igennem den her... Jeg aner ikke, hvad det er. Altså, bare sådan en kæmpe trykmaskine. Helikopter! Ja, red mig! Red mig, min ven! Red mig! Yes! Ja, tak! Og så ind i mål. Hvor er det fantastisk. Nej, så vi fik alle tre stjerner, fordi vi er de bedste til at få stjerner. Let's go! Continues! Til level number DS. Sådan, vi kan den spanske. Sådan. Hvad nu det for noget? Hvad gik det ud på? Ja, okay, man skulle blive ramt af den. Voldeligt nok alligevel. Okay, jeg mistede min fod! Come on, man. Jeg så slet ikke, jeg mistede min fod. Vi prøver bare igen. Skud mig. Og så tager den os op
til vores kære, elskede Gud, som måske simpelthen er heroppe i luften. Det var heldigt. Det var heldigt, den stoppede lige der. Ellers så ved jeg ikke lige, hvad vi skulle have gjort. Okay, hvad skal vi så her? Nå, den bevæger sig selv. Okay. Men lad os bare komme over på den anden side. Hop af. Vend på det store, spændende bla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 bl
hvert fald. Hvad har vi her? Nå, det er vores største fan! Okay, genialt. Så tænker jeg bare, at vi smider os selv sådan lige der. Ja, yeah, det klarer du meget godt. Altså, man må sige, at han klarer det egentlig rigtig flot og godt. Selvom han har en pil igennem med... Okay, nu har han det også lidt... Han har det lidt hårdt. Jeg tror, han har det lidt hårdt. Kom nu! Kom nu! Ja, tak! Så svært var det jo heller ikke, vel, min ven? Yes, let's go! Og 3 stjerner fik vi også endda. Sådan skal det gøres. Let's go. Level 10 complete. Så mangler vi bare de sidste 10 levels, og så har vi faktisk fuldført det her spil. Ved du hvad? Det kunne ikke være nemmere. Det kunne simpelthen ikke være nemmere. Jeg tror lidt, at nu, der begynder det at spidse sig til. Nu begynder det at blive lidt sværere. Men prøv, det gør ikke noget, fordi vi kan... jeg gik lige ind i den kant. Jeg hader, når det sker. Jeg tror simpelthen godt, vi kan finde ud af det. Prøv, lad os se. Vi skal bare lige... Ja. Det er jo nemt, det her. Det er jo nemt. Ikke? Jeg er født til at gøre det her. Hallo, hvorfor smed du mig af, mand? Okay, så jeg behøver ikke holde den inden, eller hvad? Nej. Please ikke ramme tæerne. Nej. Hvorfor? Hvad sker der? What is going on? Spillet er broken. Spillet er broken. Okay, nu er det fixed. Det var heldigt. Kan jeg få den der? Ja, okay, nice. Det var bare før, vi ikke kunne. Det var lidt broken lige før. Okay, så den her, den har vi set før. Den ved vi, hvordan vi skal gennemføre. Det er bare løb. Jeg tror faktisk ikke, vi kunne klare den, men det kunne vi. Come on, man. Jeg hader toiletharpuner. Jeg hader, når det sker. Dumme toiletharpuner, altså. Ej, de må være trætte af det lort. Godt. Sådan. Awesome. Vi klarede også den her bane. Sådan skal det gøres. Og continue. Det var ikke lidt den sværeste bane. Jeg troede, at den kunne gøre det svært. Nej. Tilbage. Vi har unlocked en ny hero. En ny helt. Okay, lad os gå ind og se på vores nye helt her. Så det er faktisk en med en hoodie. Samme person. Han har bare taget en trøje på. Var det fantastisk. Det er jo ligesom at spille Fortnite der. Okay, så lad os komme videre. Hvordan skal jeg nogensinde hoppe over det der? Nej. Den hoodie, den er ikke ren længere. Vi kan da bare gøre sådan der. Jeg er inde på noget af det rigtige, men ikke helt. Vi prøver igen. Nej, jeg mistede mit ben. Og jeg mistede alt. Yes, vi gjorde det. Okay, nice. Hvad er det der for en maskine? Ikke noget, man. Det var lige ved at gå galt. Okay, lad os bare... Jeg hader dem der. Jeg kan ikke klappe dem. Kom så. Ja, tak. Nice. Hvor er det? Jeg fik glaskov i benene. Det er ikke rart, på nogen som helst måde, egentlig. Okay, så her der har vi vores næststørste fan. Du har aldrig gjort mig noget, så du er i orden. Vi kører bare videre her, vi hopper over. Ja tak. Hvad nu? Hvorfor er der 3 med pigge? Jeg forstår det simpelthen ikke, men vi kravler i mål igen. Sådan er det bare, det ville jeg også have gjort, hvis jeg var dig, min ven. Vi går bare videre til næste level, fordi vi simpelthen er så sindssygt gode til det her spil. Kan man køre på den der dim, som var der? Det vil jeg gerne. Hey, der var største fan! Lækkert! Lad os komme hele vejen op til tops. Nej. Nej! Er vi døde? Vi bløder lidt ud af nummi, men prøv at høre, det går nok. Det går nok. Bare tag dig sammen. Tør dig, og så tager vi jer sammen. Og så går vi ned og kravler på alle knæ. Eller alle knæ, vi har kun 2 af dem. I hvert fald indtil videre. Jump over. Okay. Nej. Oha. Lige. Nu har vi kun 1 knæ. Det går nok. Man behøver jo ikke 2, teknisk set. Altså, vi kan vel klare os med 1 knæ. Så fik jeg... Ja, tak fordi du lige smed mit knæ, men jeg kan desværre ikke hoppe. Men vi er simpelthen kommet videre herover til... kravler. Han kan stadigvæk lave parkour. Nej, ikke dem her.
Ikke dem her, please. Alt andet end dem her. Alt andet end dem her. Nu er I, hvor jeg... Jeg kommer aldrig til at klare det. Jeg klarede det. Hvor er det godt? Hvor er det godt? Det er awesome, vil jeg næsten lige have sagt. Ja, det er til Sao, faktisk. Lad os bare komme videre til det næste level. Let's go. Level 14. Og vi starter med helikoptertur. Jeg har aldrig nogensinde selv været i en helikopter, men det ser da meget sjovt ud. Okay, og den klarede vi. Og så skal vi bare igennem. Hurtigt, løb. Ja, tak. Nej! Jeg er blevet skudt lige i nakken. Men det er lige meget. Det er fuldkommen ligegyldigt. Altså, det er da lige meget at blive skudt i nakken, når man bare kan bevæge sig videre, altså. Sådan. Nej. Men så kom en til. Har du flere? Det tænkte jeg nok. Hvad er det der overhovedet? Sådan der. Noise. Hvad er det der? Hvad er det? Tror du, jeg er en fisk? Jeg bider aldrig på. Let's go, man. Awesome. Vi kører videre med hende her. Der er en fod. Det er en masters heldigvis, ikke? Hvilket jeg faktisk er dybt taknemmelig for. Vi har en granat, som kommer trillende. Det er lige meget. Vores største fan. Ja, tak. Og hun er vild med at gå i spagat. Også det. I split? Ja, okay, whatever. Lad os bare hoppe direkte videre til noget, som jeg faktisk kan finde ud af at udtale. Raket. Nej, den er varmesøgende igen. Det er lige meget. Fordi jeg er simpelthen så varm, at det går så hurtigt, så der er ikke nogen, der kan følge med. Let's go. Awesome. Lad os bare hoppe direkte videre til næste level her. Vi er jo snart færdige. Vi flyver igennem. Altså, vi mangler bare lige de her sidste 5 levels. Og så har vi faktisk klaret hele spillet. Hvilket er en utrolig accomplishment fra min side af. Okay, hvad så her? Er det hvad jeg tror det er? Ja, og det var det. Og vi klarede det utrolig godt. Nu har vi et problem. Vi har et problem, for det der er bokse i vejen. Jeg er ikke bange for at bokse. Ikke bange for at bokse. Let's go. Nice. Hvorfor skal vi stoppe her? Nå, okay. Det er en sådan en, man får kappet hovedet af på. Ja, så også det. Hvad sker der her overhovedet? Er det vores mindste fan, der er der? Han sagde ikke meget. Han var nok generet. Eller hun, for den sags skyld. Løb! Nice! Vi klarer det kun med en lille skramme. Lidt blod på trøjen. Det har aldrig skadet noget. Det har aldrig skadet nogen som helst overhovedet. Med lidt blod på trøjen. Level 17. Let's go. Vi mangler kun de sidste 4 levels. Hvis man tæller den her med. Okay, lad os bare hoppe over. Det må ikke mase mig. Det var faktisk rigtig sæt på. Nej. Vores ærkefjende. Kuglen med pikkene. Den fik mig endnu en gang. Der skal bare masser af tilløb til. Og et stort hop, så er vi der. Nej. Jeg orker det ikke. Jeg troede lige, den ville gøre noget ondt ved mig. Okay, hvad så nu? Så er det bare igennem. Kan vi komme op her? Nej, det kunne vi ikke. Stop, vi stopper. Hvorfor? Nå, derfor. Skal vi bare... Jeg tænker, det nemmeste vil være bare at løbe. Bare løb. Yes. Nej, ikke en af de her. No. Lige ind i mål. Fantastisk. Det var, hvad man vil kalde awesome. Nice. Lad os bare trykke på continue. Og vi mangler ikke... Vi kunne tage en ny hero. Lad os gå tilbage. Lad os se, hvad for en hero vi har nu. Det er simpelthen en gammel mand. Ham kan jeg godt huske. Fra det første spil. Okay, nice. Det minder mig om det første spil, vil jeg så lige helt til at sige. Vi har... Det der toilet der vil jeg nødigst sidde på. Fordi så tror jeg lidt, at det vil gøre lidt ondt. I hvert fald, når man skal... Ja, det har jeg ikke rigtig lyst til at tænke på. Kan vi komme forbi her uden at blive skudt? Det kunne vi godt. Og hvad kan vi komme forbi her uden at blive barberet? Selvom han godt lige kunne trænge til det. Hvis jeg skulle være helt ærlig. Altså, jeg vil nødig gøre ham ked af det, men sådan er det altså. Han ser lidt usigneret ud. Wow! Nej, ikke dem her. Jeg kan ikke finde ud af den. Jeg tænker bare, at vi løber nu. Nice. Gafler.
Okay. Okay. Yes, gafler. Ikke flere gafler. Let's go, man. Hvor vi går? Sindssygt. Jamen, awesome. Okay, jamen lad os bare komme videre til det næste level. Vi mangler kun 2 levels, og så har vi simpelthen klaret hele baduljen, du. Hele molevitten. Hele det her spil er klaret. Gå ned og spring, ja tak. Jeg vil ikke have noget med dig at gøre. Hvad har vi oppe på det næste level? Der har vi da bare en stjerne. Jeg er en stjerne. Haha. I hvert fald i min mors øjne. Blev vi lige skudt? Ja, det gjorde vi vist. Det gør ikke så meget. Det er bare lidt ketchup. Det er lidt ketchup på trøjen, ikke? Så kravler vi simpelthen videre, selvom han måske har en lille bitte smule ondt. Nu må vi se, om han kan få nok tilløb til at hoppe over. Det kunne han faktisk. Det var lidt svært, men han kunne godt gøre det i sidste ende. Okay, nice. Rejst op, min ven. Rejst op. Ja, tak. Og så går vi simpelthen... Okay. Jeg ved ikke, hvornår jeg skal løbe. Jeg skal nok løbe nu, tænker jeg. Ja, yeah, okay. Løb med en lille bitte smule glaskår i fødderne. Det går nok. Og så har vi den tredje stjerne lige her. Og så kommer vi over til vores fans. Let's go. Awesome. Okay, guys. Nu er det simpelthen tid til det aller sidste level. Lad os prøve at gå videre til det. Lad os lige se, kan vi få den sidste? Nej, der skal vi simpelthen have 60 øren, så det er nok noget, som vi simpelthen får til allersidst, når vi også har klaret den her. Men okay, lad os bare prøve at se, om vi ikke kan klare det allersidste level. Så er det bare sådan sindssygt svært. Det ville være dejligt, hvis det bare var utrolig nemt. Hvad nu det? Hvad er det? Jeg har aldrig set den der mekanik før. Der var et eller andet der. Der var noget, vi skulle have fat i. Hvordan kommer vi derned? Bliver vi sådan hejst ned, eller hede ned, eller hvad det hedder? Bliver vi hejst ned? Ja, det gør vi faktisk. Okay, så skal vi ind her. Nice, vi gjorde det perfekt. Uden at komme til skade. Så det kan vi godt lide. Okay, lad os komme videre herfra. Over på den her, som fører os videre til den næste. Sted i det her level. Oh no. Og jamen bare klap sammen. Ja tak, vi går igennem. Nej, ikke dig. Ikke mere dig. Jeg gider dig ikke. Okay, lad os vente til den kommer op igen. Og så går vi simpelthen direkte igennem. Så tror jeg, der er tid nok, til vi bare lige kan løbe igennem. Der er tid nok. Det er super. Kan vi skubbe den der? Nice. Og her, der skal vi... Nej, ikke i nakken! Au, men vi vandt, selvom vi fik en pil direkte i nakken. Hvor er det nice. Sådan, så har vi simpelthen klaret alle 20 levels. Og til allersidst, så manglede vi bare en stjerne faktisk, fordi at der var et level, hvor vi ikke fik... Det var simpelthen der level, hvor vi ikke fik 3 stjerner. Men hvem kunne vi have fået? En eller anden kæmpe dude. Men ved du hvad, det synes jeg faktisk er fint nok, for der er ikke flere levels, vi kan prøve. Vi har klaret hele spillet. Hvis du kunne lide den her video, jamen så bare husk, smash den like-knap, husk at bare kvæl den, så den bliver helt blå i hovedet, ligesom du plejer. Hvis du godt kunne lide den her video og gerne vil se mere, jamen så husk at subscribe. Vi er snart op på de 75.000 subscribers, hvilket jeg sætter rigtig stor pris på, så bare bliv ved med at trykke på den subscribe-knap. Men der er ikke andet at gøre, end at sige tusind tak, fordi du har set med. Må du have en fantastisk dag. Håber vi ses. Hej hej.